Han er der fremstillet til kåring. Og jeg kan da godt røbe allerede nu, de 4 fik udpræget, og en enkelt fik stillet. Og det er jo herligt at se et flot stykke gruppe C-arbejde, og særligt når der ikke er flere, så er det rart, at alle består. Så tillykke med det. Købens Pauser her, som er den første han til kåring. En fremragende han. Det kan han være. Vand se. Harmoniske opbygning. Helt korrekt i sit størrelsesforhold. Han er målt 4 gange. 62,5, 63 flere gange, så det ender han på. Så det vil sige, at han er præcis middelstor. Han er særdeles kraftfuld, med et herligt udtryksfuldt hoved, med megen kraft og mørke øjne. Herlig i sin overlinje, dejlig afslutning i sit krydsleje, godt længde på lejet, og det ligger rigtigt. Han er særdeles velvinkel i sin forpart, herlig lang underbryst, dyb og fortrinlig vinkel i sin bagpart. Hans front er lige, han træder lige bag. Han har, som vi jo så for lidt siden, vi kan godt tage en tur mere i nogle fremragende bevægelser. Nu skal vi, når vi ser de grå afstange med lejstungshundene, så har vi ofte hunde, som er rigeligt sluttede. Vi har også ofte hunde, som ikke har ret meget kryds, for at sige det diplomatisk. Det har vi her. Han har en herlig længde på midterstykket. Han har en særdeles god afslutning. Han har nogle fremragende bevægelser. AK1 tillykke til ejer. Mange tak.